Nogle samtaler er sværere end andre. Det gælder især samtaler om meget personlige emner, som for eksempel sygdom, psykiske problemer, problemer på hjemmefronten, misbrug af alkohol eller lignende. Samtaler om disse emner kan være svære at tage op, da de går meget tæt på den enkeltes menneskes private forhold, og fordi det let kan skabe en reaktion af, at man blander sig i et andet menneskes liv. Udfordringen er at gøre det alligevel, og få noget godt ud af det. Ved at lade være eller udskyde de vanskelige samtaler, risikerer du, at problemet vokser sig større. For at samtalen skal lykkes for dig som leder, er det afgørende, at du formår at lytte og respektere, at der altid kan være flere sider af en sag. Ligeledes er det afgørende, at du tror på, at personen kan udgøre en positiv og aktiv del af den krævende løsning. Vi vil nu præsentere 6 faser til, hvordan du kan håndtere dine svære samtaler. Vi starter med forberedelsesfasen og går derefter over i indledningsfasen. Herefter arbejder vi med emnebehandling og accept og handlingsplan. Og slutteligt tager vi efterarbejde og opfølgningsfasen op. Sørg for at være godt forberedt. Du vil opleve, at med en god forberedelse er du væsentligt mere klar i din kommunikation, og det er væsentligt nemmere at håndtere uforudsete elementer. Du bør have gjort dig nogle tanker om følgende. Hvad er baggrunden for samtalen? Hvad siger personalepolitikken, som fremt at der er en på området? Hvad ved jeg på forhånd? Og hvad ønsker jeg at vide mere om? Hvad er vigtigt, jeg får sagt i løbet af samtalen? Hvad er det værste, det kan ske i samtalen? Og hvordan skal jeg i givet fald forholde mig til det? Hvem skal med til samtalen? Samt tid og sted. Det er vigtigt, at samtalen er præget af en tilstrækkelig tid og ro. For eksempel mobilen skal selvfølgelig være slukket, og døren være lukket. Gør rede for, hvorfor du gerne vil have en samtale. Så er du sikker på, at den anden er klar over, hvad formålet er. Pas på ikke at anklage. Men fortæl om, hvad du selv har set. For eksempel, jeg synes, du virker stresset. Du virker anderledes, mere træt, trist. Du holder dig for dig selv. Fortæl, hvad målet med samtalen er. At du gerne vil hjælpe, og de sammen skal finde en løsning. Det er også vigtigt at fortælle, at vedkommende er en værdsat kollega, og hvad virksomheden har mulighed for at tilbyde. Gør rede for forudsætningen. At samtalen er fortrolig. Sørg for at gøre denne indledning positiv og fremadrettet, så du skaber en god stemning og den nødvendige tryghed. Vis respekt for medarbejderens egne holdninger og forklaringer. Undgå at diskutere, men forsøg i stedet at hjælpe vedkommende med at få klarhed over sin egen forståelse af situationen, og hvilke løsningsmuligheder han eller hun selv kan se. Spørg eventuelt, hvordan medarbejderen selv ønsker problemet løst. Gå derefter baglæns og definer sammen, hvordan I kan nå frem til den løsning. Undgå at fortolke det, der bliver sagt, men spørg ind til uklare formuleringer. Spørg åbent. Signaler, at det ikke er noget tabu, at der for eksempel er ok at kritisere ledelsen eller fortælle om en konflikt. Brug mange spørgeord, som får medarbejderen til at beskrive relevante begivenheder og egne reaktioner på dem. Brug blandt andet aktiv lytning, og vær ikke bange for at holde stille pauser i samtalen. Når I er enige om, at samtalen har afdækket det, den skulle, skal du samle op og konkludere. Bed eventuelt kollegaen om hjælp til at konkludere, eller bed om en bekræftelse på, at I er enige i din konklusion. Lav en aftale om, hvad der nu skal ske, så at der er et fremadrettet og løsningsorienteret perspektiv. Hvis emnet eller handlingsplanen kræver eller bør involvere andre, er det vigtigt at få talt om det. Både for dig som leder, men også for det videre arbejde på arbejdspladsen. Det er vigtigt at få afsluttet samtalen og samværet på en god måde. For eksempel at få sagt ordentligt farvel, inden du kaster dig over andet arbejde,
eller tænder for mobilen. Efter hver samtale er det vigtigt, at du som leder får efterbearbejdet samtalen. Var det godt? Hvad kunne have gået bedre? Fik du behandlet det emne, du ville? Og så videre. Brug dit netværk til sparring, uden at du nødvendigvis bryder den fortrolighedsaftale, du har indgået med den enkelte medarbejder. Opfølging på samtalen er meget vigtig. Det er her, du får fulgt op på det aftalte på samtalen, men også får signaleret, at samtalen også var vigtig for dig som leder. Alt afhængig af, hvad man har aftalt med medarbejderen, kan opfølgning ske ude på gulvet eller ved et nyt møde. Det er situationsbestemt. Dette var en præsentation af de 6 faser i den svære samtale. Men husk, at det ikke er 2 samtaler, som er ens. Og derfor er det vigtigt, at du forbereder dig på ny inden hver samtale. God fornøjelse.